KL kræver, at lærerne underviser flere timer. Lærerne har tilbudt at undervise 25 klokketimer om ugen i sammenhængende forløb. KL kræver, at lærerne skal tilbringe mere tid på skolen. Lærerne har tilbudt at tilbringe hele arbejdstiden på skolen. KL kræver, at lærerne skal normaliseres, så de får samme arbejdstidsregler som alle andre. Lærerne har tilbudt at arbejde efter de samme arbejdstidsregler, der er gældende for minimum 80% af alle kommunalansatte. KL kræver, at der bliver forskellig forberedelsestid, alt efter lærernes anciennitet og type fag. Lærerne har tilbudt at give skolelederen fuld rådighed over lærernes forberedelsestid, så lederen bestemmer, hvor meget forberedelse hver time kræver. Vi vil blot sikre, at der afsættes en pulje på skolen på mindst 2 minutters forberedelse per elev på undervisningslektion. Bolden er på KL's banehalvdel.